Ja, nu vil jeg så vise, hvordan du downloader BSR meget bedre end Hypercam. Du starter med at gå ind på Google. Du søger Bullen, klikker enter, og så tager du den første der er. Det næste du gør er, du downloader her, og så går det direkte. Når du så har fået det, husk at installere det. Når du så har fået det, så går du ind på det. Jeg kan ikke rigtig, når jeg allerede er inde på det. Så ja, og så det første du skal gøre for at kunne starte det, det er konfigurere, og det jeg bruger, det er AutoPaint, og det er også det bedste. Den der her, den gør så, hver gang jeg laver et klik her, kommer der sådan en lille rød ting, som viser at jeg klikker. Du skal sørge for at du har den på den rigtige lyd. Jeg har den så på 16 bits. Og dernede, hvis du har problemer med lyden, kan du så sætte den højere op. Jeg har den så på 4. Og på det er så ikke når du skal bruge hotkeys, der kan du ja. Og ellers så er der ikke rigtig noget du skal bruge. Tak fordi du kiggede med.